Og vi har nummer 9 og nummer 10, der kommer ud af startboksen. Nummer 9 og nummer 10, de er kommet godt fra start. Har vi flere heste? Nummer 9 og nummer 7, bag nummer 9, 10 kører nu efter første bag. Nummer 6, der også er kommet. Skal det være nummer 10 eller nummer 11 eller nummer 6 eller nummer 9, som er det samme vej? Spændende dag, lige nu ser det ud som om, at det er nummer 10, der skal til at køre med. Men nummer 10 rykker videre, du ved ikke, at nogen, der kan følge med nummer 10. Nummer 10 er godt nok meget fart på. Der er hurtig kørsel der ved nummer 10. Nummer 10 har yderligere en gang ud af. Nummer 10 har rigtig meget fart på, skal være nummer 11 efter op til nummer 10. Nummer 9 kommer op til nummer 11. Og nummer 9 overhælder nummer 10 nu. Vi har nummer 10, der igen tager sin første plads tilbage. Skal vi have nummer 6 videre med på spillet, eller skal vi have bare nummer 6 sat ned i bunden sammen med nummer 11? Nummer 11 og nummer 6 leder en tredje plads. Der er vi nummer 9 på en anden plads, og nummer 10 på en første. Nummer 10 kører der på noget lille hul ned til nummer 9, nummer 11 og nummer 6. Nummer 9 kommer op og lukker hullet, så nu nummer 9 lige ved at kunne vide nummer 11. Nummer 10 halen igen, der er vi nummer 11 også op på siden af nummer 9, og lige bagefter nummer 10. Skal det være nummer 10, der kan køre hele vejen, nu kommer nummer 11 hele vejen ned og frem, og vi er nummer 11, der er ved at komme i mål. Nu er nummer 10 kommer op på siden af nummer 11, skal det være nummer 10, og nummer 11, der kommer først i mål, de er lige ved at være i mål begge. Og vi har et billede på banen nummer 11.